get a breast of ham. Yeah. Yeah. Get a breast of handle. Du er sød, skat. Emil, kan du give lyd ved en krammer? Skal far sidde der? Yeah. Yeah. Nej. Skal far også have Ludvig? Emil, hvor er Ludvigs øre henne? Yeah. Ja. Har han to ører? Har Ludvig to ører? Er der også et derom? Det er rigtigt. Der. Ej, du er god hund, Ludvig. Kan du også finde hans hale? Hvor er du ved salen henne? Åh nej! Hvad laver du? Ej! Din lille bølle! Din lille du bølle! Hvorfor skal du hoppe om på far? Jeg tror, du skal tage at finde ud i sal! Nu tror jeg lige, vi stopper den lige her, så jeg kan give det rigtigt igen.